så skete det langt om længe. Første dag af vores nye Fixelance kom ud på Sundholm, hvor vi tænker, at den kunne gøre rigtig, rigtig stor nytte. En af de bydele i København, hvor der dør flest, Linnea ved at skal ved at pakke udstyr. Nu skal jeg nok lukke, så det ikke trækker. Trægulve, egetræsplader. Og vi er i gang med, og vi har allerede i dag talt med politi og flere, der holder til herude på Sundholm. Og der er indkaldt til nabomøde, hvor vi skal finde ud af den bedste placering og bedste åbningstid. Lige nu er der en melding fra en fra herberget om 15-21 vil være en god åbningstid. Det er så godt og så vigtigt, at vi er i gang, så vi kan få flere fixer til København.